Det er ingen hemmelighed, at når man driver sin egen virksomhed, så er der 10.000 ting, man skal sørge for, og man tænker over hele tiden. Ja, og hvis jeg lige tager en status over mit eget liv, og hvad jeg gerne vil prioritere 100%, så er der 1. Der er min egen virksomhed. 2. Det er, at jeg arbejder 25 timer for mit gamle arbejde. 3. Jeg er blevet mor til en lille dreng. Og alle tre ting vil jeg jo gerne prioritere 100%, og det kan man naturligvis ikke. Morrollen, den fylder, den er der hele tiden jo. Og så er der arbejdstimerne, hvor at jeg kan godt se det her med at være 25 timer hos en arbejdsplads, mens der er opgaver med ens egen virksomhed, og også nogle opgaver, som er fede, men er tidskrævende, og måske ikke helt ind til essensen af det, jeg gerne vil, og der, hvor jeg virkelig er god og brænder igennem. Det stjæler energi og overskud fra der, hvor jeg er god. Og det er jo ikke hensigtsmæssigt. Nu kommer der lige en skoleklasse her. Jeg er ude i Kødbyen. Ja. Og det har betydet, at jeg er nødt til at sortere fra eller vælge til de opgaver, jeg helst vil, og vælge det til, som giver mig energi, og hvor at jeg er skarp, og hvor mine styrker kommer i spil på den bedste måde. Ja, i stedet for at sige ja til en masse ting, også med min egen virksomhed. Og det har jeg brugt lidt den her uge på at finde ud af, hvad er det jeg sådan brænder for, og så vælge de andre ting til og fra lige så stille. Og så skal man jo også tjene penge i sin egen virksomhed, så nogle af de ting, der har været interessante, men hvor at man bare bliver endnu en iværksætter selvstændig, der render rundt til en masse kaffemøder og hjælper gratis og sådan noget, uden at det giver noget den anden vej, eller giver nogle kunder, eller skaber noget udvikling og forretning, at det skal ligesom vælges fra, fordi så vil jeg hellere bruge min energi og tid, de få timer, man har i døgnet, altså. På noget andet. Ja, vigtigere. Jeg havner helt til min skoleklasse. Nå, så det er sådan en overordnet status i mit liv her som iværksætter, fordi det er jo en ny virkelighed, at jeg også har 25 timer et andet sted, som tager min tid, og hvor jeg tjener nogle penge og sådan noget. Så hvordan ens virksomhed lige skal passe ind i det, det synes jeg, at jeg kommer nærmere på nu. Og mere om det senere. Jeg kan mærke, at det er den rigtige beslutning at vælge de ting fra, eller tjene ordentligt penge. Jeg vælger de ting fra, som ikke er min topstyrke, og vælge de ting til, hvor jeg virkelig sådan brænder igennem, og jeg er mega dygtig og sej til det, jeg gør. Det er sådan hovedoverskrifterne. Og det, jeg er mega sej til at gøre, og vil gøre, det er at hjælpe selvstændige med at skabe deres brand, og ligesom få defineret deres forretningsstrategi. Jeg har fået lavet nogle forløb. Det er det ene, og så er det andet, det er mit faste arbejde, deltidsarbejde med at stille IT-konsulenter. Og tredje er at være mor. Og det fjerde, det er mit nye forretningskoncept, som er mega fedt. Og det vil jeg ikke fortælle så meget om endnu. Jeg har haft møde herude i Kødbyen omkring det med min samarbejdspartner. Så mere om det senere. Ha' en god dag, og tak fordi du har kigget med. Det var en lang video. Hej hej!